Ikke fordi nogle fucking wankers, altså. Nej, jeg gør. Sagde det efter mig. Din mor sagde det efter mig. Jo. Du har lige sagt det efter mig. Jeg sagde det efter dig, så sagde det efter mig. Du sagde det efter mig. Mor sagde det efter mig. Fuck off. Lulle. Ja, han elsker dig. Mor, jeg skulle sige... Nej, Malik, jeg skulle sige for min mor, hun er tæt på dig. Åh, det varmer hjertet. Han siger, det varmer hjertet. Ja. Ja, sådan er det, Vanna. Han er dig, mor. Hej. Hej. Hvor er du? Jeg hedder Magnus. Du har en flot traktor. Det er den nye sport. Den står ret meget i vejen. Undskyld. Så, og så. I love film. Yeah, you love scooter too, right? I love scooter. Yeah. Representing. Yeah, that's true. Kan du prøve igen? Jeg gjorde det jo før, jo, ikke? Ja, kan du prøve igen? Det er hejle. Ja, hejle. Det var fucking jeans, og det var fucking arm. Præcis. Det må man godt på Jægersborg. Det er sådan, man gør. Ja, ja. Man skal hejle. Ja, ja. Hejle lidt højt. Man kan også overdrevet hejle. Det er forkert. Nej, Det er sådan mere sådan en vink. Ja, ja. Jeg tror bare, jeg skal være med en slåskamp, vi havde tilbage i 90'erne her i Jægersborg. Har jeg haft mange slåskamp her? Jægersborg, nu kommer jo ikke i Jægersborg. Hvad fanden skal man lave her? Er der overhovedet nogen at slås med i Jægersborg? Jeg siger til dig, mand. Så skætter vi lige der. Bror, du skal ikke skate. Det er farligt, og du kommer til skade. Og jeg ved, at når det er, at du falder, så slår du dig, og du laver det der smarte trick med at prøve at kickflip over den der motherfucker, men så falder du lige ned på dit skridt, og så det går nas. Jeg lover dig bare. Du skal ikke gøre det. Du skal lige have med på hovedet, og fucking fucking skater, han spiller altid på hovedet, men jeg kender godt jeres type, mand, altså. Ja, det er vildt sige. It's a beat, lige præcis, mand. Good one. Ja, får I nogle fine referencer fra dengang, vi andre var Ja, skål, bitches! Skål, bitches! Skål, bitches! Jeg har en lyserød ko. Jeg har scoret 10 gange flere bitches, end du gør. Det der hovedtøjet, vi skal med. Prøv at med det der skateboard, så skal jeg nok score nogle bitches. Det der tog, der kommer der nu, det kører så meget på. Jeg gør det. Også der, hvor vi Skal I med? Ja, det er sådan, jeg kan lide det. Ja, vi skal med. Skal I med det der tog? Motherfucking hele vejen ned til staden. Rigtig stop på Nørreport, tror jeg. Skal I på staden, så skal I stoppe på Nørreport. Og tage metroen derfra. Det skal jeg ikke, fordi nogle fucking wankers, altså. Nej, jeg gider ikke at tage ud. Demo i dag. Jeg gider ikke. Hallo, kom vi der med dem? Jeg kan mærke, at alt det er til for mig. Så den er den, Frank. Det er helt tilbage fra den, jeg skolesang, altså. Og skovens grønne træer forslår du alle hjerter, der banker her og der. Er du smile til en krone og kan du ligge til et stær, så har du fundet ind til noget, som gør livet her bedst værd. En grøn alkohol og mere øl. Det smadrer dig, men vi er lige glade. Ja, det rimer faktisk. Det gør der overhovedet ikke. Ja, ham der punkeren, han er... Ja, han skriver rimene. Skriver han rimene? Det er ham, der er hjernen. Så noget, der fucker op, så skriv jeres klage og send til... Sommerfodbold. Postkort, fake motherfucker. Fake motherfucker, ja. Nå, men for koster min navn, Det er er faktisk fake. repræsentant. Få nu en golf karthold. Du så til mig. Ja, det får koster Jeg siger, at der er børn i fint. Du skal ikke bruge sådan fucking udtryk som pik og
sommerfugle. Rik. I am the lord of the butterflies. I am lord kneel down before me. Pik, det er når vi snakker om til det timing. I don't give a shit. Timing, Pik. Jeg har timing is motherfucking everything. Ej, det er fandme frækt, sådan noget. Ej, men det er lige... Jeg vil bare lige sige, at ham der filmer det her shit, han er uprofessionel. Jeg kan ikke finde ud af det. Det er ham der. Det er ham, som gør det. Det er ham, som filmer alt det her, som folk lige meget fucking ser. Nej, du glemmer hele brandtalen. Det hele handler om. Du er bare konfirmandbarn, som har fået et videokamera, og så skal ud og filme for os med smart. Har du fået det i konfirmationsgave? Jeg er ikke konfirmeret endnu. To be konfirmeret. Ja, jeg bliver to be konfirmeret. Skal du konfirmeres? Ja, jeg skal Er du kristen? Tilbør du Herre Jesus? Hvor er Jesus, den almægtige i det høje, som frelser dig for alle dine sønner og fucker det hele op? Ja. Ham kan du godt lide. Du får en herre ond brandtale. Godt klar over, du havner i helvede, ikke? Altså. Bare lige så du ved det, altså. Hvis du følger Jesus, så ender du i helvede. Tror jeg det? Ja. Det står i Bibelen. Det står i Bibelen? Ja. Problemet er bare, at når sådan en idiot som mig sidder og forklarer om bibelhistorier og sådan noget, så lytter folk ikke til mig, men jeg ved ikke rigtig, hvad jeg snakker om. Altså, herren den almægtige Jesus i det høje, må fucking represent. Jeg skal ikke sige, at man godt kan lide ham, og så ikke kan lide ham, fordi så havner man fucking downstairs med ham, der den røde motherfucker med træforken. Han fucker dig op, altså. Jeg foretrækker at bruge apokriferne. Jeg foretrækker bare til en anden religion, motherfucking representing, motherfucking aser. Skal I ikke have jeres pas? Skal du ikke have din pas? Så snakker vi om ledet den første kvindelige person. Ja, det skrev om Bibelen, som blev fjernet. Det er Eva, som fuckede det op for Adam. Nej, Eva, hun er en tredje kvinde, faktisk. Hun var bare en fucker, altså. Hun fuckede det bare op. Hun er bare lært. Det var bare det gode show. Du er min slave. Så Adam og Eva, de havde kørt det gode cirkus der i fucking Paradisets have. Fucking alt, hvad du har. Gud, han er meget fucking peace, altså. Nej, du skal lige spise æblet, ikke? Fucking bitch, altså. Lilith var den første kvinde. Lilith var den første kvinde. Den er fandme god. Ja, den er god, ikke? Jamen, du kan bare optage lige så som du vil, mand. Skal det? Jamen, Kæreste TV. Jamen, altså, jeg overtager børnene, og så lige om lidt, jamen, her på torsdag, jamen, så bliver det vis. Så klipper vi lidt i det. Jo, selvfølgelig. Vil du med ud og klippe? Ja, selvfølgelig. Jamen, kom med ud på torsdag. Jamen, hvor er det henne? Nordvest. Nordvest? Vildt. Så klipper vi i det, fordi det er herregodt med sådan en hvidvinkel, mand. Det er herregodt. Ja, det er vildt fedt. I feel pretty. Oh, so pretty. And ready. Jeg kan ikke se. Jamen, du skal bare filme lige så tøj, så du vil, fordi vi klipper bare i det, mand. Vi klipper bare i det. Det skal nok blive fedt, eftersom der er det der hvidvinkel på. Det er fandme fedt. Jeg tænker tilbage fra det, jeg faktisk gamle engelsk ord bare betyder glad. Det er hyggeligt. Lige måde, motherfuckers. Yes. Peace. Må være med jer? I helvede. Ja. Altså, jeg var også 7 kilometer fra helvede. Skærsilden. Yes. Det kan godt være lidt der, vi siger. Ja, det gør vi måske. Hej, hej. Jeg kan alligevel være der i et par livstider, så... Det lugter lort, ikke? Okay, er I klar på 3? På 3? Ja. Okay. 3, 2, 3, nu! Fik du det? Hallo, jeg er efter jer. Fuck, jeg åbnede.
Fuck! Okay, der blev vi lige derude der. Det er til, når du tog tøjet af først, det er dejligt. I snakker om at kontrollere nogen. Fuck, det er varmt, det er varmt. Nej, det er det faktisk ikke. Hvad vil I igen? Hvad? Vil I igen? Ah, tak. Satan, mand. Vi dør sgu da. Det var dejligt forfriskende. Så går i våde bukser. Ja. Øj. Fuck! Det er koldt, det der. Hvor var det dejligt. Hvor var under vandet var. Malik, nej, er du Adam, hvordan stopper man den? Mike, klik på den røde igen.